Hej og velkommen til den her video. Det er 100 år siden, at jeg har postet noget. Og i dag, der kommer jeg til at vise jer, hvor jeg bor nu. Jeg flyttede for et par måneder siden, og nu er vi ved at være ligesom faldet rimelig okay på plads i den nye lejlighed. Så jeg kommer til at vise jer lejligheden, og så kommer jeg til lige at give jer en update på, hvad det er, der sker i mit liv, der gør, at jeg overhovedet ikke har været aktiv herinde. Så jeg håber, I har lyst til at følge med. Desværre flytte ud af den igen til efteråret, fordi at det er et forældrekøb, og sønnen til dem, der har købt den, skal flytte ind i den til efteråret. Så det er ikke så længe, vi får her. Men det var noget, vi lige kunne komme tilbage til København. Vi havde boet 4 måneder hos min kærestes forældre i Holbæk, og ville bare rigtig gerne tilbage til København. Så vi sagde ja, selvom at det kun er i godt et halvt år. Hvad der egentlig sket det sidste halve år? Min kæreste og jeg har startet en virksomhed sammen. Det er en virksomhed, der hedder Home Media, og vi laver sådan noget varetagelse af sociale medier for virksomheder. Det vil sige, at vi kommer ud til dem og lægger en plan for, hey, hvilket sociale medier skal den her virksomhed være på? Hvad er det for noget indhold, vi skal lave? Og så er det også os, der producerer indholdet, altså tager billederne og laver video og skriver postene for dem. Så på den måde, så varetager vi ligesom virksomheder og sociale medier, og så laver vi en hel masse forskellige videoproduktion. Så det har vi ligesom været totalt optaget af det sidste halve år. Siden januar er det gået virkelig stærkt. Vi gik begge to fuldtid på projektet i oktober, og fra januar så har vi haft mega travlt, og nu har vi ansat vores første freelancer. Det kan være, at nogle af jer kender hende. Vi har ansat Sofia Korf, måske bedre kendt som den ene halvdel af Hot Beauty Staff, som vi er vildt glade for og er i gang med at ansætte nummer to. Så tingene går virkelig, virkelig stærkt, og vi har lige fået kontor. Så det er en sindssygt spændende proces, vi er i, men det gør også bare, at vi arbejder non-stop, og der er altså ikke særlig meget tid til for eksempel YouTube, men vi har faktisk snakket om, at vi kunne sindssygt godt tænke os at lave noget mere YouTube, også sådan i virksomhedsregi. Så vi har gået lidt og leget med tanken om, at man skulle køre enten sådan Homies egen YouTube-kanal op, eller måske smide afsnit ud både på min kanal og på Homies, og lave noget sådan noget iværksætter-serie-agtigt ting. I kan lige svare op i kortet, der sidder i den ene eller den anden side. Om I ville have lyst til at se med, hvis jeg lavede sådan nogle sådan lidt mere iværksætteragtige videoer om, altså hvordan man starter en virksomhed op, starter sit eget, og de udfordringer og op- og nedture, der nu er i det, fordi det er ligesom det, vi går og optager os helt vildt og er optaget af, så på den måde, så ville det måske være ret nærliggende, at det var noget af det, vi valgte at dokumentere på YouTube nu, hvor vi ikke har den store tid til og lave alt muligt andet YouTube, fordi vi er så optaget af vores virksomhed. Jeg har faktisk også en video fra en blog, fra da vi var i England i efteråret, som bare aldrig er kommet ud, fordi at så gik min computer i stykker, og så var der alle mulige andre ting og sådan noget. Så alt blev bare udskudt, så der må jeg også godt lige svare oppe i kortet, om I har lyst til at poste den, selvom den er et halvt år gammel. Vi var afsted, mig og Sepp, og det var en vild god tur, og det er faktisk blevet en rigtig fin video, men jeg har sådan
overvejet, om det er for mærkeligt at poste nu, et halvt år efter. Men det kan I lige skrive, om I har lyst til at se eller ej. Ellers så vil jeg bare sige tak, fordi jeg har set med i den her video. Jeg håber, at I har forståelse for, hvorfor det ikke lige har været YouTube, der har været min første prioritet. Og så håber jeg, at I vil like den her video, og I fortsætter at følge med, sådan, så når der lige pludselig sker noget, så får I besked. Og ellers så må I bare have det rigtig godt til at ses igen.